Goddag alle sammen. Vi er Betting Bros. Alle sammen. Det er Okay, ja. Altså, jeg tror først, så skal vi nok lige sige undskyld, at vi ikke har oplevet det i så lang tid. Det er faktisk rigtig lang tid siden, vi har oplevet det. Og I skal virkelig... Ja. Og ja, som sagt, så har vi jo vores nye medlem. Det er vi ikke. Jeg kan overhovedet ikke forstå, hvad Emil siger. Emil, du bliver altså lige nødt til at lave den her test der igen. Det har jeg fucking gjort. Okay, det kunne vi godt høre. Rolig. Godt, Thor. Alle sammen, som I kan se, det er Thor. DK Pro. Hvis nogen af jer kan genkende ham, så er det fordi han også er med i... Jeg ved ikke, hvad er han med i? Hvad er han med i? Det er det, jeg kan. Hvad er han med i, Vensel? The Challengers. Jeg prøver bare virkelig at lade være med at svare for at lave det her. Ja. Er det bedre nu? Ja. Nå, men jeg tror vi tager... Var det ikke, vi prøver at tage til de igen og bygge noget? Så ja, vi har tænkt så se, om vi kan bygge sådan et fort, eller et eller andet i den stil. For at bygge. Sådan noget. Ja, jeg føler sgu til at blive gangster. Ja. Hvad jeg havde gjort det der? Så warper jeg lige dertil. Ja. Jeg var lige til flyveplads. Og så kan I se, det er bare et random sted hernede, så nu skal vi prøve at se, om vi kan finde portalen faktisk sted. Igen. Fuck dig, Venstre. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. 2 sekunder. Jeg skal lige have gjort det her. Vi kan også walk to Entity. Ja. Der var et sted her. Det er sådan... Jeg kan ikke finde det andet. Hvor er jeg henne? Du er inde i et rum, jeg er lukket til. Ja, han slipper. Hvem er det, der søger, der kommer med det fucking navn? Det er Emil. Jeg kommer med det hvad? Med navnene. Navnen? Ja. Jeg kan ikke finde det der andet sted. Jeg ved ikke, om det er op eller ned, eller... Det er ikke ned. Hvor er det Og der er bedrock. det er opad. Alle sammen, søg! Jeg har taget mig pickaxe med, så... Jeg kan ikke finde det. Er der hul i loftet eller andet sted, eller hvad? Men jeg er i gang med at se, om jeg kan finde en vej op. Du skulle måske have taget en pickaxe med. Og jamen Tom, jeg har taget din pickaxe med. Nå, så må jeg gerne få den igen. Nå, en lille mor. Eller, Skal passe dig. lad det så sige, at jeg har taget den der fælles en med, fordi at... Jeg mener faktisk, vi aftalte, at alle de der OP-ting der... Det måtte vi ikke bare sådan beholde for os selv. Nej, det her er det ikke. Der er Det var det. det fandme. Vi har fucking mange stikstykker. For helvede! Idiot, Thor. Ej, jeg troede lige, jeg havde fundet en vej op. Det havde du ikke. Men For helvede, lad du jeg er være! bare ind til biblioteket. Fucking spasser. Altså, Ja. hvem gider at være på et bibliotek, altså? For... Jeg dræber fandme en af dem lige om lidt. Det var ikke mig, det var ikke mig. Er du op? Ja, nu er jeg om. Thanks. Nej. Fucker! Lige på hullet. Løb. Nej, det er lukket for os! Ja, selvfølgelig har vi det. Hvad så løb? Her er en chest. 4 papir. Det gider vi ikke have. Nej, jeg lukker godt til. Move, bitch! Move! Undskyld. Hvad laver I? Der er blevet sat torches nu. Nej! Jeg kan ikke se noget! Hvad er det her for noget sted? Jeg blev slået! Det har jeg aldrig set før, det her, tror jeg ikke. God dang it. Hvad er det her? Det er hvor de går. Jeg kunne kolde dem tilbage. Ja, det forstår jeg godt. De er også lidt kustende. Ja, creeper. Ej, for helvede. Spændende. Hvad det er, vi har sgu fået sådan... Goddag alle sammen.
Wee! Kan jeg købe da noget vi- her, bedte ven? Og igen, da vi sad... Fuck, så godt den her, Emil. Og der er en creeper. Emil, prøv lige at sætte i pepper. Wow, Emil, prøv at se det her. Prøv faktisk at finde vejen. Hey, jeg fandt Iron Boots. Det er hvad det er, tror jeg. Er det en mere af dem der? Jeg vil bare gerne finde den portal. Hvorfor? Har I bare sat, hvorfor er der egentlig blevet sat bare et random TP og ikke hen ved portalen? Spørg hun der Ja, har Emil. sættet det. Emil, hvorfor har du det? Jeg har ingen idé. Det er så sådan mega dumt, egentlig. Jeg tror, jeg havde en smart grund til det. Nej, det tror jeg så ikke, du havde. Men, Ej, men det var Jeg har næsten lyst til at slå dig. ja, man har faktisk Nå, lyst til så lidt skulle til at give ham I tæv. sagde, at vi skulle huske at sætte Warwick, og så satte jeg en Warwick, og Midt i det hele. Sådan jeg bare random. glemte at sætte Warwick derovre. Godt lavet, Emil. Jeg skulle i. Ja, ja, Der er en lille fugl. det siger de alle sammen. Det er ikke en fugl, det er en bag, sgu da. Hold nu kæft, det er sgu da en fugl. Det er sgu da en enhjørning. What? Der er en silverfish. Det er godt. Nå, har du fundet enhjørninger? Har du fået Ja, silverfish? Ja, de er overalt. Nå, De angriber, jeg kan ikke lide den. den kan jeg heller ikke lide dig. Det er derfor, den angriber. Det er de efter mig. De mobber. Så sig det til en lærer. Dum zombie. Okay, Noob. Hvordan kan I dø så hurtigt? Jamen, Altså, jeg vil bare eje en silverfish med mit sværd. Og så angriber den mig bare. nå, No offense. That's so bro. sorry to hear. Der er æder på det, så mange monstre her der. Jeg dræbte det der skelet lige bagefter venstre. Kunne du ikke have ventet lidt med at dø? Fucking noob, mand. Hvorfor er de altid dør så? Emil, du døde til en fucking silverfish. Det er som at, Silverfish. det er som at dø til en minion i LOL. Der er silverfish. For helvede, en fucking skærm. Hvad er det med skærm nu? Nu er det ikke. Det er sådan fuck. Du har ikke lyst til at gå den vej, du, Nyborg. Nej, der har jeg heller ikke. Det vil jeg godt. Jeg gider ikke have de der bones. Det er noget, du tror. Der er en kvyger. Gå væk, kvyger. Jeg kan ikke lide dig. Og det er grunden til at kvyger, de ser sådan sært ud. Ja. That's so bro. Jeg kan ikke finde det der sted. Hvad fanden sker der? Folkens, Du har ikke lyst til at gå længere herhen af. jeg kan ikke finde... Hey, jeg fandt hende med zombier. Så er vi tilbage. Og så hoppede jeg altså i bare. Fuck ja. Nå, hvad? Ja, jeg gør ikke. Jeg er denne, Jørgen. Oh Nå, shit. nice. Nice. Drev vi Ender Dragon igen, eller hvad? Nej, lad os Ja. vente på, at vi har en masse de der flasker. Today! Så man har faktisk fået en ret god idé. Kom. Jeg får aldrig gode idéer. Vassel, kan du lige Ja, accept? jeg er god. Kan du lige accept? Ja, jeg graver mig lige lidt ind, så det bliver lidt mere sikkert. Ja, Jeg kommer op lige nu. thank you. Hey, venner, jeg har fået bukser. Prøv at se. Nej, han er på bukser. Der er bukser faktisk. Men vi skal have masser af den der flasker. Jo. De har kostet absolut intet. Du har kostet Så han ingenting. skal bare stjålet dem, har du. Okay, hvem går ned og laver dem? Flasker? Ja. Jeg offrer mig. I den her gang, der vil jeg altså være med til at dræbe den. Hvis den er der igen. Hvorhen er der glas henne egentlig? Er den der igen? Den, hvor fanden er den henne? Det flyver højst sandsynligt helt op i luften. Nå, lad os prøve at fjerne dem her pelser.
Nej, ikke fjerne pillene. Hvorfor? At hvis vi skal spawne den igen, så skal vi bruge dem. Jamen jeg altid. Vi kan bare fjerne fucking. Jeg kan ikke få white farve frem. Så er det fordi du ikke er god Ja. nok. Har vi ikke nogle flasker fra til overs? Nej, jeg tror ikke. Du venter lige dræbt den anden, mand. Ja. Jeg synes de teleporterer væk lige når jeg skal til at slå på dem. Ja. Men jeg er stadigvæk fuld liv. Den har ikke skadet mig overhovedet. Ja. Ja. Jeg dræbte den bare. Ja. Hvad prøvede du at dræbe den med, Venstre? Altså, Bare fists. var det dårligt? Jeg forstår ikke hvorfor at alt er forsvundet her. Det var prøv at se, hvor Det gør jeg heller ikke. det var prøv at se, hvor en hoved krav op til. Jamen jeg forstår ikke hvorfor. Jeg laver noget iron armor, ikke? Det gør det bare. Du har Ej, diamond nej. armor. Du Nej, har iron. Har du diamond, tror? Nej. Han er ikke lige så rig som dig. Det tager Ah, jeg den som er ja. efter mig. Hvor er Enderdragon? Nå, ja. Nej, så. Jeg har haft nok problemer med det. Fucking lortebyer. Hvad fanden er den der tilbageportal? Den er væk. Og Ender Dragon er her ikke. Nå, så jeg skal ikke lave flasker. Nej. Okay, det er mærkeligt. Det er som om der er reset eller. Hvorfor slår du den ikke? Hvorfor kan du ikke have dræbt den? Eller, hvis vi kan få ægget, ikke? Og lige hurtigt, og vi kan få... og blok of obsidian, så kan vi godt blive spawn den. Hvorfor en blok? Du må bruge ægget til det. Ja, du jeg skal skal bruge ægget til. Så obsidian eller... bedrock, og så sæt den ned, og så begynder den, og vi... Og bedrock. Nej, eller bedrock. Nå. Okay, skal vi gøre det? Det ægget, tror jeg bare, man skal sætte den ned. Det er noget mest white, jeg kan få. Ja, det er også orange Emil, det der. Fucking lortet dør af fucking grøn af din familie. Stærk over, Tom. Kan vi ikke lige slukke på og dyr, fordi fucking fandme hovedpinel fucking enderman. Nej, Tom. Så lad være med at kigge på den. Ja. Jeg kigger lidt, det er lidt svært, og... Jeg kigger heller ikke, det er lidt svært. Det er det faktisk ikke. Nej, jeg har ikke kigget på dem. Det er faktisk så nemt at bare lade være. Du skal bare lade være. Bare, Jeg kunne også lade være. bare lade være. Bare stop. Ja. Tom, bare stop. I stedet for at kigge på den, så lad være. Jeg laver en lille base her. Det var en dum idé. Jeg prøver dog Electra tilbage til... Wow! Vi har altså ingen sand. Hvor skal vi tage sand fra? Dudes, vi har... Der er obsidian pillars, går igennem den her ø. Og nu falder jeg ned til døden. Flash til det er... Genji. Så er jeg lige i gang med noget meget vigtigt. Hvis du så det, vil du også sige, at det er meget vigtigt. Hvad er det for en lortelyd? Jeg ved det faktisk ikke. Jamen, det var dig, der lavede den, var det ikke? Nej. Tom, hvorfor lavede du den lyd? Ja. Nej. Tom, hvorfor skal vi skændes? Ja, bare indrøm det. Så vi kan komme videre. Nå, hvorhen er der sand, jeg kan tage fra? Havet. Cirka Okay. over alt faktisk. Okay. Hvor kan du ikke tage sand fra? Nå, det er bare, der er nogle steder, jeg ikke må tage fra. Altså de steder vi er bygget ved, der må Ja. du ikke. Okay. Thor. Din fucking faggot. Jeg ved med, at du sidder og tager fra et eller andet sted, vi er bygget ved. Plus Thor, der er sand i kisten, så det er sådan en... Jeg kan ikke finde det. Der var en stak sand i kisten. Jeg kan ikke lide den stak. Så jeg går. Kan du væk, Enderman? Slå dig bare, fordi du stod i vejen.
Så lad være med at blive så sur. Hey folkens, jeg har lavet et hus her. Sammen med min chill buddy her. Mr. Enderman. Er nogen af jer, der ved, hvor det der ender eller hvor det der æg der, det ved jeg ikke. Det ligger inde i huset. Hvor? Huset. Lige når du går ind til venstre. Nope. Nej, det er faktisk ikke der. Hvad, så er der nogen, der har højklæde på den? Patrick ligger den der jo. Ja, Patrick. Nej, det var ikke Patrick. Det var ikke to. Jo. Nej, det var Patrick. Det var mig. Fuck dig så. Det var Thor, ja. Strong words. Nej. Folkens, jeg har lavet et lille safe spot til jer. Men Nej. okay, alle sammen tjek Nå, jeg fandt det. Men det er sådan lidt træls sted lige nu. Det sagde man også om dig. Jeg planter lige en der cocos fruits ind i vores lille hus her. Begynder at vokse. Ring, jeg har ægget. Ja. Er du blevet befrugtet? Det er da grin. Hvis mit hus her dør, når vi kæmper mod Ender Dragon, så dør I. Okay. Det er faktisk vores hus. Vi er fanget i The End. Semanias episode. Når vi prøver at komme ud. Er det Ja. helvede? Farvel alle sammen. Ud alle sammen!